Hverdagsask. What do you have in your task today? Er vi der? Ja. Take one. Hej. Velkommen til Lyngby Boldklubs julestue. Afsnit 11. Med direktøren og kælderfar. Vi vil tage igennem lidt forskellige ting i dag. Vi har lidt i luksuspose, vi ikke rigtig ved, hvad der gemmer sig. Og så har vi lidt trøjer, der har betydet lidt for os hver især. Men først så skal vi åbne låg 11. Vil du gøre det, eller skal jeg gøre det? Først skal vi lige have lidt hygge på bordet, ikke? Der er en lille kage. Jeg er ikke så meget til peber noget. Nej, jeg vil gerne smage sådan en lille ting der. Sådan en der. God. Chokoflager. Jeg åbner 11'eren. Du åbner 11'eren. Oi. Og hvide chokolade. Er du til det? Det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Det er din. Vil du se min chokoladekugle? Vil du se min første trøje? Ja, så tænder jeg lige lidt ekstra lys her. Der er koldt herinde. Ja. Så hvad siger du til den her? Med 82. Det er en klassiker. Det er ikke den originale. Det er min søn, Sofus. Men jeg har selv spillet der. Men jeg har nok selv kunne være sådan en gang. Det er Sofus trøje på B82. Men det var min park. Det var der, jeg startede min karriere. Ja. Eller hvad man nu kalder det. Kongeklub. Nede ved Virum Gymnasium. Meget hyggeligt sted. Lavet af Hans Lippert. Og Hans Lippert og Kongsvig-brødrene. Ja, lige præcis. Ja. Faktisk er det jo sjovt, at en af de friends, vi har i dag, det er jo netop, Kasper Kongsvig. Ja. Som var min træner i B82. Det er faktisk hans skyld, at jeg aldrig... Fantastisk også med julekuglen der. Det er faktisk hans skyld, at jeg aldrig blev til noget. Fodboldmæssigt. Det er hans skyld. Ja. Hvad har du af... Du har mange ting nede i den taske. Jeg har gået lidt mere Lyngbyvejen måske. Ja. Jeg har også selv været aktiv i B82. Nå, har du også spillet der? Jeg hyggede mig meget derude. Mm. Hvad spillede du? Wingback. All round. En inner wing. En inner wing. Jeg starter med ham her. Flemming Christensens trøje fra 89. Ah, det er stærkt. Mest scorende spiller i Lyngby Boldklub. Mhm. Han kan jeg godt huske. 162 mål i 270 kampe, tror jeg. Voldsomt dygtig spiller. Ja. Og også til VM i Mexico. Nå, var han det? Var han faktisk med i truppen. Kom han ind? Nej, det gjorde han ikke. Men han var med i truppen derovre. Mm-hmm. Ham lægger vi her. Ja. Jamen, vil du tage en til, eller skal jeg tage en? Jamen, jeg har sådan tre trøjer, der hører lidt sammen, kan man sige. De er alle tre fra en sort aften i vores historie. Nå. Sidste kamp med de professionelle spillere, inden vi gik konkurs i 2001. Kappa-trøjen, som jeg ved er meget højt agtet hos mange Lyngby-fans. Det er også en flot trøje. Ja, klasse. PFA-pension. Og Rasmus Marwitz, ja. Min gode ven. Som jeg også har haft fornøjelsen af at spille lidt med på vores Old Boys hold her i klubben. Nå. Bosun og Jenny Bosun. Han kan jeg godt huske. Klassespiller. Den kortærmede version. Ja. Og så sidst men ikke mindst, vores tidligere målmandstræner, Claus Valentin. Ja. Gud DJ. Som, og det er den gamle med... Ja, det kan jeg godt mærke. Med padding i ærmet. Det er helt genialt. Men ja. Han er en klassespiller. Han er jo DJ til den sidste juleforrest i Lyngby Boldklub, inden han stopper. Der er han jo DJ. Ja. En hel aften, og fuldstændig fantastisk til musik. Så Marwitz, han løb faktisk en gang med min kæreste i gymnasietiden. Så den tror jeg beholder du. Den beholder jeg i min samling. Så den bytter vi ikke. Jeg har den næste her. Ja. VSB. Der røg jeg for B82. Jeg synes, jeg troede jeg var bedre. Røg til Kablevej kalder. Jeg kan for eksempel huske en tur, hvor vi skal til Sydspanien og spille en turnering. Og jeg skal med førsteholdet, så jeg er bare trænet igennem den sommerferie, for nu skal vi. Og vi tager bussen, og
et par kilometer før vi skal over der Rødby Puttgarden, så kommer Slater gående ned gennem bussen. Og så peger han på mig, og så siger han, byder. Ja, du skal bare vide, at du er med her for at skabe god stemning. Ikke for at spille kampe. Og der havde jeg sparet sammen og løbet og løbet. Legendarisk træner. Ja, helt suveræn. Jeg så ham for et par år siden, hvor han råbte hen over vejen, byder du efterhånden nemmere at løbe udenom, end nej, hoppe over end at komme udenom. Han er vist flyttet til Ærø, tror jeg. Han bor på Ærø med konen. Ja. En fantastisk... han var jo en ildsjæl, udover alt nede i den. Hvis man lå og skreg på banen der, så råbte han bare ind. Bløder det? Ja. Nej, op og gå på det. Ja. Jeg tager en til Lux hernede for gemmerne. Ja. Så er jeg til Vesterbro-alliancen. Det er simpelthen dit karriereforløb. Vi kørte det hele karrieren igennem. Fantastisk. Ja. Vesterbro-alliancen, en klub, min bror startede, da vi flyttede hjemmefra. Og, må jeg lige prøve at se den? Ja, det må jeg aldrig. Det må jeg gerne mærke. VA. Basse, hvem er det? Det er mig. Det er dig? Ja. Det er jo altid blevet kaldt. Så mærkeligt nok, jeg forstår det. Det skal jeg begynde at tage i brug. Gør det. Der fik jeg heller ikke... Det var rigtig gode spillere for Søllerød og alt muligt. Så der fik jeg heller ikke... Han var din bror også med til at starte. Men det var ham, der startede den sammen med en, der hed Kasper Anstrup. Ja. Jeg boede sammen med min bror på det tidspunkt, så havde vi en stambar, der hed Nimesis. Det var fantastisk tid. Falk, vores kameramand, han spiller der stadig, og jeg spiller en gang imellem. Nikas, vores talentchef. Spiller du der, Falk? Yes. Ej, det var hyggeligt. Nikas har været med ude for nylig, og som han siger... Hvor spiller de henne fysisk? Ja, det var i Valby. Okay. Så kommer Nikas tilbage, så siger han, det, der havde Falk stået på mål. Det er svært at vinde en kamp, når målmanden laver 4 drop. Det er du ret i. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Det er, så er det svært at vinde en kamp. Ja. Lad os se, hvad du har. Jamen, Hvor skal du ind og holde jul? Glædelig jul, Andreas. Ja, tak skal du have. Nå. Jeg har en gave til dig. Det havde jeg slet ikke vidst, at det var. Du har både sterillys og julekugler. Jeg troede bare, vi skulle have trøje med. Og chokoflager. Og chokoflager. Nå. Det er en gave, du vil blive lidt rørt over, den her. Nå. Fordi den har du ikke set i mange år, tror jeg. Nå. Skal vi til at græde på... Nej, den er fed, hva'? Den er god. Den er meget god, hva'? Med det gamle logo og... Klasse. Den klæder dig. Flot. Du står på ski og sådan noget, ved jeg, en gang imellem. Ja, jeg kunne sagtens være... jeg kunne sagtens have den på. Er det en, du har gemt simpelthen? Så? Ja, det er det jo. Den har jeg haft i mange år. Det er ikke en, du selv har siddet og strikket? Det er ikke en, jeg selv bruger. Eller, den er faktisk ikke særlig meget brugt. Så, men jeg har haft den i mange år. Den er flot. Og nu får den nye ski at stå på, ja. Som vi siger. Ja. Jamen tak skal du have. Skal jeg tage en trøje også? Ja, det synes jeg. Ved du godt egentlig, at det vi vinder mesterskabet i 92, ja. Der får jeg Johnny Vilstrup trøje. Au. Ja. Han holder medaljen, står med medaljen, og jeg kommer løbende hen til ham, og så siger jeg, Johnny, må jeg ikke få din trøje? Så siger han, så hold lige pokalen. Ja. Så får jeg lov, står jeg og holder pokalen, mens han tager trøjen af, og så giver han mig den. Og jeg kan ikke finde den trøje. Det er en kæmpe skandale. Det er en skandale. Den skal du bare have fat i. Ja. Der er det arbejde. Ja. Så har vi en af de gule her. I skal ikke kigge på, hvad der står på maven. Det behøver I ikke. Til gengæld så er der en rigtig Lyngby-dreng på ryggen her. Åh, ja. Han kan godt lide. De gule trøjer her, de virkede bare rigtig, rigtig godt. Ja. Jeg tror, vi lavede 21 point i gult på udebane i vores bronzesæson. Er det rigtigt? Nå. Så det er noget, vi skal tilbage til. Men du er også lidt overtroisk, hvad det angår, ikke? Det er fuldstændig. Ja, ja. Men de virkede bare. Ja. Vores to første pokaltitler, som vi vinder i 84 og 85, det var også i gult. Nå. Er det rigtigt? Ja. Gud, hvor sjovt. Inde i parken, hvor vi slår KB og Esbjerg. Man har ikke sagt til mig, at vi skal tilbage i gult. Jo, jo. Hvad siger han så? Så siger han, at det er svært at skaffe. Men vi kæmper. Emil Larsens far, der er jo en rigtig god historie, der hører med til den, og den kender du jo. At hver eneste søndag året rundt, når vi åbner loungen op i her på Lyngby Stadion, så står Emils far og passer barn. Ja. Frivilligt. Gode gamle Thomas. Og det er ligegyldigt, om han er væltet på cyklen, det var han for nylig. Ja. Dagen før, eller
Han er der bare hver gang. Der råbte jeg til ham, Thomas, du har taget mundbindet forkert på, fordi det sad oppe i panden, så var det et kæmpe plaster. Nå, okay. Var han vældet på cykel? Det var ja. Nå. Ja. Fantastisk fyr. Jeg, ham kan jeg godt lide. Jeg tager en trøje. Jeg gør det. Fordi du har jo mange ting nede i din pose. Ja, jeg har et par stykker endnu. Det er en Kenyas. Hvad hedder det? Nationaldragt? Nej, det hedder det ikke. Landsholds trøje. Du har simpelthen også været udtaget til Kenya. Nej, men jeg er født i Kenya. Og da jeg blev 18, skal man så vælge, hvad for en statsborgerskab. Så det her havde jeg nok haft større chance for at komme på landsholdet. Men et land, der betyder meget. Så nu, når jeg ikke har spillet i flere klubber, så tænker jeg, så må jeg jo tage den her med. Den synes jeg er meget sjov. Hvad er der ellers kommet af ting fra Kenya? Wilson Kipketer, er han kenianer? Ja, han er kenianer. Ja, der er kommet mange ting. Ja. Rigtig mange. Vi besøger det en gang imellem, Kenya og elskerne. Så det kan være, at vi en dag skal lave et academy i Kenya. Fantastisk. De kan altså løbe. Jamen, hvad er der tilbage? Jeg er nødt til at tage den her op. Fordi det her, det er jo også... Desværre også med en dum sponsor på. Men til gengæld med en fuldstændig magisk fyr på ryggen. Åh ja, ham kan du godt lide. Det er noget af det, som Lyngby Boldklub drejer sig om for mig også. For gode venskaber. Mm-hmm. Og Rasmus her, han formåede jo på ganske få år at blive en institution i klubben her. Og var et samlingspunkt både på og uden for banen. Og greb det bare an på den rigtige måde at komme til en ny klub. Og give noget af sig selv. Og hvor spiller han egentlig nu? Han spiller op i Norge lige nu. I Odd Grenland. Nå. Han røg der fra Hobro der. Ja, fik lige en halvårig kontrakt her, så nu må vi se. Han har ikke spillet så meget, desværre, men jeg kan også lide. Fantastisk. Du bruger den her hue, nu bruger vi den til at dække for pebernødderne, så jeg ikke har spist hele skålen, inden vi er færdige. Men den der, den dykker du bare i. Ja, til gengæld. Jeg har den sidste. Det er jo den her. Jeg kunne ikke finde Johnny Wilstrups lympetrøjen, fordi det må have været alle drenges drop. Da vi var børn, at vi stod her på stadion og holdt med Kuno, hvad de ellers hed dengang. Ja. At man skulle være direktør eller holdleder eller spiller i Lyngby Boldklub. Og det er vi begge to, og det er jo blevet en dom, som blev til virkelighed. Så nu skal vi ud og jage den næste dom. Den kan vi jo tage, når kameraet er slukket. Men de her 2,5 år eller 3 år med dig, det har været fantastisk. I lige måde, man. Ja. Lige måde. Tak fordi I gad. Ja. Jeg har ikke nogen gave med til dig. Nej, men det er en gave i sig selv at få lov at arbejde. Yeah. Så det... Jeg har et par stykker endnu her. Ja, det tænkte jeg nok. Folk spørger mig nogle gange, hvem der er den bedste spiller, der nogensinde har været i Lyngby. Må jeg gætte? Ja. Tom Frank. Det kunne det godt have været. Jeg ved godt, hvem jeg synes. Sparket mesterskab hjem. Men sådan i den tid, jeg har været i klubben her, der er der ingen tvivl om, at den dygtigste spiller, som jeg har fået lov at arbejde med, det er den her flotte fyr fra Fyn. Åh ja, det er Tim. Ja, han var god. Fuldstændig magisk fodboldspiller og et dejligt varmt menneske, som havde masser af humor. Og han var desværre ikke i klubben mere end et års tid. Hvor mange kampe nåede? Jamen... Blev han ikke skadet? Jo, og stoppede sin karriere på grund af den skade. Ja. Men jeg har en lille historie om Mads Tim. Da vi har Niels Frederiksen som træner, der har vi haft en lidt dårlig periode. Vi har ikke lavet så mange point i et stykke tid. Og så er vi samlet nede i vores videorum dernede. Jeg tror, det er et oplæg til en kamp. Og der står Niels op ved tavlen og spørger sig ude i rummet, hvor mange point vi kunne tænke os at få i de næste 3 kampe. Hvad synes I, vi skal have? Og der går 1 sekund, så bliver der råbt op fra bagerste række. 8! Hvilket jo ikke kan lade sig gøre. Og det ved jeg, det var sådan noget... Var det ham? Ja, og bankmanden, han stod deroppe og fik nogle tics. Tics. men...
Mads Thielmann mener jo bare, at man skal have 3 point er han i næste kamp. Er han den bedste? Der er i hvert fald den dygtigste spiller. Du kunne stå en meter fra ham, og så kunne du tyre bolden ind i anklerne på ham, og så stod han bare med foden på bolden. Nå, vildt. Altså, vildt. Bradley August? Ja, det er jo så før min tid, hvor jeg arbejdede her. Men, jeg ved heller ikke, hvor dygtig han var. Han havde bare noget karisma. Han havde i hvert fald et torden på ryggen. Ja, han kunne noget. Spark. Ja. Hvem tror du, der bliver den altså, hvis vi kigger på Marius Kjærgaard, Frederik Winter, Filip Njetskovic, alle dem, vi har løbende nu, hvem bliver ham, hvis vi stadig sidder her om 20 år? Vi siger... Har du nogen... Ørnborg, Villas... Er der nogen, hvor du siger... Villas er en spændende spiller. Altså. Kan det godt være ham, vi snakker om 20 år? Ja, vi skal lige have puttet nogle kilo på Villas. Kan der få nogle af os måske? slå nogle barduner i ham, så han ikke blæser væk her i efterårsvind. Men en meget spændende spiller. Ja. Og de popper jo op jævnligt, spillere, hvor man tænker, det kan godt blive ham. Ja. Så har jeg en sidste, også med en lille historie til. Mm, så tager jeg lige en peber ned. Tag en peber ned, eller en chokoflage. Nå ja, og det kan jeg også godt lide. Det er den her trøje. Mm. Der er også en lille autograf på der. Og så får den her fuldstændig fantastiske fyr fra Nigeria, Kimojo, som er jeg jo ret sikker på, at vi ikke havde vundet bronze uden Kimojo. Mm. Fordi han besejrer ene mand sønderjyske 3 gange i den sæson. Ja, og ham var jo en legende, bare på det år, han spillede her. Fantastisk fyr, og greb det også rigtig an, og var et varmt menneske, og gav en masse af sig selv, både på og uden for banen. Det var ikke altid lige bolden, han gjorde, som han tænkte, men hjertet, det var forrest i alle kampe, og det var vigtigt. Og en lille historie med ham, og den her lille bandit her. Tilbage i 80'erne, der blev Lyngby Boldklub, vi blev kaldt for smølferne, af indlysende årsager, vores blå-hvide farver. Og da Kim han lige er kommet til klubben, jeg tror det er inden for den første uge, der står han nede i mit vaskerum nede i kælderen, hvor der jo er mange klenodier og vimpler og en masse historie. Og jeg står og lægger noget tøj sammen, og Kim han står og falder i svime over det rum der. Ja. Og op i lampen, der hænger den her lille fyr. Og da han har stået og sagt, oh general, this place is amazing, all this history. Så får han øje på den her op i lampen, og så siger han, oh, Mickey Mouse. Og så går han ud af rummet. Og den er jo lige til Sunday. Ja, den er. Serie, ja. Den har været genial. Men, men det er Kimojo. Men dit rum er også måske det mest fantastiske rum, der er. Det kan være, at vi kan få Falken ned og tage et par billeder dernede og klippe ind. Så man... Når vi skal bygge nyt stadion, så skal vi beholde det rum som det eneste. Ja. Det bliver sikret. Skal vi runde af og ønske god jul? Altså, jeg kan jo se, at du har cirka 30 trøjer nu. Jeg har faktisk ikke mere. Det er noget, jeg skal bruge i morgen. Det er bare noget, jeg også havde i posen. Nå, okay. Men, skal vi så ikke runde af? Og sige glædelig jul. Glædelig jul. Tillykke med... Fra alle os. Til alle jer. Derude, Lyngby-fans. Det er virkelig lange afsnit. Spændende. Julen 2020. Ja. Hvad er det for en størrelse? Ja. Vi ved det ikke. Nej. Men det bliver blot igen, som vi siger. Det bliver blot igen. Så... God jul. God jul. Skraber vind i vores online julekalender.